Okay, det var sgu da et spørgsmål. Jeg starter dagen med at købe en citronmåne og finde frem til min kollega og finde ud af, at det er ikke kun mig, der synes, det er mærkeligt. Det synes de også selv. Det er faktisk hårdt at sidde stille for en computer, så derfor så starter jeg med at løbe 3 kilometer. Jeg har jo slået en campingseng op på mit arbejde, fordi jeg har ikke tid til at tage hjem. Så går jeg ind og klarer mine forretninger. Der er lige som regel en halv milliard dollar eller to, der lige skal flyttes lidt rundt på. Jeg Netflixer, laver lidt TikTok-videoer en gang imellem. Jeg kravler ud af hulen, og så hopper jeg rundt fra den ene græstop til den anden. Men ellers så plejer jeg bare sådan at være så normalt som overhovedet muligt. Jeg tænker at få penge for at kunne bruge hele dagen på at sidde og drikke cola og spise pizzaer. Og så komme af med sine aggressioner. Jeg laver alle mulige mærkelige praktiske ting, man ikke lige havde regnet med, der kom til at ske. Hvis der er nogen, der har brug for hjælp eller noget, så kommer jeg lige til stedet med det samme. Jeg kommer susende. Jeg sidder og svarer på de samme dumme spørgsmål. Og det er en utrolig vigtig funktion her i Danmark. Det er det der med stor kraft kommer der stor ansvar, ikke?